Nu blev det langfredag, og langfredag er jo en frygtelig dag, en trist dag, for den dag døde Jesus. I Bibelen står der sådan her: Jesus blev hængt op på et kors sammen med to røvere. De klagede sig, for det gjorde ondt, og de havde svært ved at trække vejret. Folk stod stille og så på dem. Disciplerne stod ved korset, der hvor Jesus var, og Jesu mor Maria var der også, og hun græd. Jesus så ned på hende og sagde stille: du må ikke græde, mor, for det ender godt. Johannes, han skal nok tage sig af dig. Ikke? Og Jesus så på sin gode ven, Johannes, og han nikkede. Han skulle nok tage sig af Maria og sørge for hende. Jeg er tørstig, sagde Jesus, og soldaterne vred en beskidt klud op med vand og rakte den op til ham. Hvis du er Guds søn, hvorfor tager du så ikke og hjælper dig selv og os, sagde den ene røver til Jesus. Hjælp os da ned fra korset, hvis du kan. Men den anden røver sagde: han er uskyldig. Han har ikke gjort noget. Vi har derimod gjort meget forkert. Vi har fortjent at hænge her, men det har Jesus ikke. Vil du ikke nok tænke på mig, Jesus, når du kommer ind i dit rige? Røveren troede nemlig på, at Jesus var Guds søn, og derfor sagde Jesus til ham: i dag skal du være med mig i paradiset. Langfredag er jo en mærkelig dag og en gåde. Det er så trist, at Jesus skulle dø og hænges op på et kors. Hvor er det forfærdeligt, det mennesker kan finde på at gøre med hinanden. Men Jesus ville være hos os, og han ville dele alt med os. For den gode konge er han nu. Han vil dele alt med os, både alt det, som er godt og som vi synes er dejligt og skønt, livet og foråret, som kommer, og sommeren. Og han vil dele det, som er svært med os. Det, som hedder sygdom eller angst eller død. Han kender det hele. Han har været der selv. Han ved, hvordan det er. Men han siger også, at uanset hvor svært vi kan have det, så ender det godt. Ligesom han sagde til røveren, der hang ved siden af ham: i dag skal du være med mig i paradiset. Sådan siger han til os, til dig og mig, at vi skal også være med ham i paradiset. Her og nu, hvor paradiset måske er omkring os, og hvor det bliver forår, og der er mennesker, vi holder af. Men sidenhen, når vi dør, skal vi være i paradiset, i himlen.